Nu kommer vi da godt nok til noget, der er klamt. Ej. Er vi på starten af barfods vandrestien. Nej, du skal simpelthen følge åen. Vi skal simpelthen ned igennem det her, tror jeg. Ja. Så skal vi følge åen op gennem den vej der. Og komme op derhen et sted. Jeg tror ikke, vi skal gennem Røver. Det bliver uden mig. Så er det også lige sammen. Ja. Nu kommer vi da godt nok til noget, der er klamt. Ej, det er svært. Det er næsten ikke. Jeg ved ikke, hvor dybt det er. Nej, det er sådan nogle skærver nærmest. Nogle kugler, sådan noget at ligge noget. Det kan faktisk være svært, det er nogle dyr, der ikke er klækket. Ja, en alien noget. Nu sidder de til gengæld mellem tæerne. Er det godt for lige at få? Nu giver det pludselig sund fornuft, hvorfor der er et vaskehal i målområdet. Ej, shit, nu kommer der glasskår dog. Så du bør ikke fjerne glasskår herfra. Ja. Ja, men det er sådan noget glas. Du kan se, de ligger her over det hele. Her skal vi gå lige forsigtigt her. Det er da lidt vildt det her. Ej, kan man gå i det? For helvede, jeg har hoppet ned i en spand med glas. Uh-oh. Jeg har tabt Susanne i åen. Hvor er du henne? Vi skal videre. Vi skal den vej op.